Alle pattedyr, inklusive mennesker, har en række vindertræk til fælles. Skarpe sanser og en højt udviklet intelligens. Nogle af dem når i deres levetid at vandre, hvad der svarer til 3 gange rundt om jorden. Andre pattedyr har fundet en hurtigere og mere effektiv måde at tilbagelægge store afstande på. Hvordan de ved, hvor de skal hen og hvornår, er en gåde. Men de ender alle sammen samme sted. De har et uventet repertoire af enestående strategier. De passer på hinanden, og den første, der ser noget farligt, advarer alle de andre. Den kalder på forstærkning fra sin klan. Alle voksne dyr i klanen reagerer. Hvis en klan angriber samlet, har den en chance for at vinde. Det kræver store samarbejdsevner at angribe i samlet flok. Det er 2 talstærke dyreflokke over for hinanden. Det er et godt forsvar at græsse sammen. Man er tryggere i mængden. Andre måltider, som det her, er sværere at gå til. Nok er nok. Hvert enkelt dyr prøver at messe sig ind midt i flokken. Der er også fordele ved at jage sammen. Hver familiegruppe anføres af en dronning. Der er mange goder ved at leve som familie, men det kan også give problemer, når søskende bliver rivaler. Time efter time kæmper hannerne om pladsen lige bag hunden. Hidtil er det foregået relativt stille og roligt, men nu begynder rivaliseringen for alvor. Har ingen fine fornemmelser, og den har en besynderlig lang midterfinger. Det er naturens voldsomste slagsmål. Hannerne brøler truende af hinanden og blæser søjler af bobler. Til sidst indtager sejrherren pladsen ved siden af hunden, og alle andre trækker sig. Det vigtigste træk er måske det stærke familiesammenhold. Det er pattedyrfamilien, der har erobret verden.